kalder ghosten, er en anden variation af vores grågåskald. Det her, det er et halvt akrylkald. Så resonansen er lidt anderledes i det kald her. Nogle betragter den som lidt nemmere at begynde med. Men denne her, det er et kald, som kan man sige er lidt ekstrem. Den kan frembringe meget, meget høje toner, men også dybe toner. Men selve mellemtonerne, der er det måske bedst med Greylike Hammer. Men det er en smagsag, hvad man har lyst til. Nogle har begge to hængende. Og nu er det ikke så aktuelt med sædgæssene mere, men jeg brugte Greylike Ghosten meget til sædgæs, da vi stadigvæk måtte jage dem i de sidste måneder her af jagten. Men igen her, putte noget stemme i. Så kan I høre, det er præcis det samme, man siger i Greylike Ghosten, som man gør i Greylike Hammer. Så det vil vi ikke bruge mere tid på. Det er bare om at øve sig med den også.